Vandring i naturen har fyldt meget op gennem historien som både tema og inspiration i litteraturen og filosofien. Mest kendt er nok de romantiske digter, der gjorde selve det at vandre til noget hipt tilbage i 1700-tallet. William Wordsworth skulle have gået 180.000 miles i sit liv, hvilket svarer til ca. 10 km hver eneste dag, fra han blev født til han døde som 80-årig. Han betragtede naturen som sit arbejdsværelse, og jeg tror ikke, han kunne have skrevet de smukke digte, han skrev, hvis ikke det havde været for hans daglige møder med naturen. Mange andre har skrevet bøger og essays om den nære kobling mellem det at vandre og skrive og fortælle. En af dem er Henry Thoreau, der har skrevet Livet i skovene og essayet om vandring. I essayet skriver han blandt andet: Jeg tror ikke, at jeg kunne bevare mit gode helbred og livsmod, hvis ikke jeg det mindste 4 timer hver dag, og ofte gerne mere end det, kunne vandre gennem skove, over høje og marker, absolut fri fra alverdens sysselsættelser. At vandring er den mest livsbekræftende og måske også mest produktive aktivitet, vi som mennesker kan foretage os, har jeg tænkt på, siden jeg hos filosofen Albert Camus for mange år siden for første gang stødte på udsagnet: Mennesket har ikke rødder, det har fødder. Det er derfor, vi skal flytte os fysisk, også hvis vi vil flytte os mentalt.